Velkommen til Dancom TV og til TV Sjælland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Sjælland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Denne udsendelse er sponsoreret af naturestore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra Lavera. Der er en dame, der elsker naturen. Hun laver nogle rigtig flotte akvareller. Anette, der er nogle ukendte mennesker, der har holdt øje med dig gennem hele din karriere, hva'? Ja, det er rigtigt. Og nogen har været netop her, lige da udstillingen startede. Og det var meget rørende, fordi de havde fulgt alle hver en udstilling. Og det er frygteligt inspirerende, eller det er enormt inspirerende at opleve. Det var også være uhyggeligt, fordi så begynder du sådan at tænke lidt tilbage på, hvor kender jeg, og de har jeg set jo mange gange osv. Ja. Men så kommer de og køber dine værker til sin mor. Ja, det var meget, meget rørende. To unge svenske mænd, som kiggede sig inderligt omkring og pegede og kiggede og så videre, og så pludselig sagde, at det skulle være det der. Og så viste det sig, at de har igennem flere år, og de er altså, hvad jeg vil tro, 25-27 år gamle, at der har de i den grad fulgt mine udstillinger. Så det var meget rørende og meget spændende. Moren skal have det i sin 60-års fødselsdagsgave. Men Anette, når man går rundt og kigger her, så har det jo været fantastisk produktiv i forhold til den første udstilling, jeg så. Hvor var den første, du så? Ja, det var her. Nej, du har set mig nede i Søetalens pigeskole. Nej, det er rigtigt, ja. Og der var jeg 2006 og 2008, og jeg tror, du var der til begge gange. Okay, men i hvert fald var i forbindelse med frimærke, jeg havde gjort for Post Danmark, og hvor jeg havde lånt mine originaler til udstilling. Fordi i det øjeblik, og Post Danmark har afgivet sådan en bestilling, så tilhører originalerne dem. Men jeg måtte låne dem, så jeg tog dem med frem og tilbage hver dag. Og du har haft rigtig meget succes med det, og Post Danmark, de er begyndt at lave alle mulige forskellige slags frimærker med mad og med mange forskellige ting. Hvornår kommer der nogen med dine værker? Det er et stort ønske. Jeg vil vanvittigt gerne lave flere frimærker. Altså, det var så krævende og så inspirerende at skulle koncentrere sig på, hvad er en plantes karakteristika, og hvor meget skal med, og hvordan får man det gjort, sådan så at man i et splitsekund fatter, hvad den her plante går ud på, eller hvad det er for en, så man kan genkende den. Så jeg håber meget at have mulighed for at arbejde videre med dem. Men du havde jo et godt samarbejde, fordi du sagde, at du havde en fantastisk god sparringspartner med dem. Ja, og det håber jeg sandelig også, at det kan gentages, fordi altså, det var så vidunderligt at gøre. Men du har lavet mange forskellige kalender, du har lavet tændstikæsker, postkort, som du har lavet altid, men meget større udvalg. Ja, det er rigtig nok, det er et meget stort udvalg. Jeg har nemlig fået en fantastisk dygtig trykker, som endda er så tæt på mig som Rødovre, så det er 12 kilometer, vi har imellem os. Og hun er en eminent dygtig til at kunne sine maskiner og sit fag. Så derfor så pludselig så er det hele blevet en meget stor inspiration, og derfor har jeg kastet mig ud i også at lave en mærkedagskalender, som er meget aflang, og hvor man nemt kan finde plads til den i hjemmet og vende blad for blad, alt efter hvilken måned det er i. Men hvorfor skal det være en speciel trykker, som er god til det? En vinde som helst kan gøre det? Det tror du. Men jeg har været igennem forfærdelige skuffelser, og jeg var nået til, at hvis bare to ud af en serie kort på fire, hvis de var nogenlunde acceptable, så skulle jeg være glad. Men den forrige trykker, jeg havde, var ikke trykker selv, så han fandt trykkesteder, og når du så kiggede på, hvad de ellers trykte de steder, så var der altså billige reklametilbud. Og de havde svært ved at indstille deres maskiner, som måske ikke har været dygtige nok, men det blev ofte noget klamhuggeri, synes jeg. I forhold til, hvad jeg kan se nu, hvad hun her kan. Og det er, fordi hun er alene, og hun kender sit værktøj? Hun har et pænt lille trykkeri, men hun kan sit kram,
og hun har nogle dygtige mennesker ansat, så derfor så er det hele så exceptionelt, super inspirerende at arbejde med hende. Hvor henter du inspiration? Det gør jeg sandelig ude i naturen. Jeg er fuldstændig vild med at gå morgentur, og jeg får alt muligt med hjem, enten håndgribeligt eller indtryksmæssigt, eller hvis jeg kommer forbi og ser, hvad folk har i haverne. Og nogle gange så går jeg ind og ringer på døren og giver nogle af mine kort og siger, at jeg vil meget gerne have lov at låne den plante med hjem. Og så er de som regel søde til det, ellers må jeg komme igen, når det er blevet mørkt. Og så er en stor schæferhund og nogle HA'er. Ja, så må man selvfølgelig lære at sno, så gør det hurtigt. Man skal vide, hvad man tager. Ja. Ja. Men det er naturen, hvor det er. Du. Ja. Men så tager du planterne med hjem, og så når de at visne, inden du bliver færdig? Ja, nej, jeg kan mange trick. Valmuen og mælkebøtten, de har begge to hvid mælkesaft. Og der skal du lave en forsegling, sådan, så de ikke forbløder, når du putter dem i vand. Og det gør du ved enten at sætte tændstik ned under dem, eller holde dem hurtigt ned i kogende vand. Og så kan du have dem i 3-4 dage, indtil de afblomster naturligt. Og det er, jeg graver enormt meget op i Charlottenlund Skov, og når jeg har malet det, så sætter jeg det tilbage igen. Så der er altid balance i naturen med, hvad jeg gør. Ja. Hvad så med de små dyr, der er på nogle af kortene? Nogle, de er drættet døde om i min vindueskarm. Andre har jeg fanget et syltøjsglas, og så får de filmen hen over, eller cellofan, og så stukket lufthuller, og så skitserer jeg dem, og så slipper jeg dem fri bagefter. Så det vil sige, at dem, der er døde i vindueskarmen, der skriver du ikke selvdød nedenunder? Nej, det gør jeg ikke. Men der var et tidspunkt, hvor jeg havde lavet noget, jeg tror det var med en vintergæk, og der havde jeg fået en majflue på, og den så spørger min søster, nå, hvor har du, hvordan har du fået fat den? Så sagde jeg, den lå død i sild i vindueskarmen. Så sagde jeg, Søren også altid været så heldig. Så sådan kan man have sit held med sig. Og hvor er det, du udstiller, og hvor er det? Det er Kompagnistræde 39. Det hedder Galleri LB, og det står for Lærerstandens Brandforsikring. Og jeg er åben hver eneste dag fra 12 til 18, undtagen lørdag og søndag. Og jeg har sidste dag her, den 14. september. Men hvis det er, man ikke når at komme inden, hvor kan man så få fat på dine værker? Så må man gå ind på min hjemmeside, og så kan man se, hvor jeg næste gang udstiller, eller hvad der nu sker. Der er altid billeder, der er plakater hos min rammemand, og der er et kort, som man kan købe der, indrammet. Og nede hos Stig og Greg i Paradehuset, der har de originaler også. Som de, på Gisselfeldt? På Gisselfeldt, ja, i Paradehuset. Den administrerende direktør for Landbrug og Fødevare holdt en lille tale, da det var, at prisen til Danmarks bedste slagter blev overrakt. Først og fremmest hjertelig tillykke, Jan. Jeg er glad for til at komme. Og det vil jeg godt lige prøve at uddybe. Jeg er faktisk en af de borgere, som går en lille smule op i mad. Der er nogen, der mener, at jeg går mindre op i det, end jeg har gjort. Men det, at jeg ser sådan ud, det skyldes egentlig dine produkter, fordi, eller tilsvarende produkter, fordi man skal bare spise mere kød, så ender man med at se sådan ud. Så det er der andre, der har haft glæde af, der hvor jeg kommer fra i Jylland. Se, det her, det er en markering af gode danske råvarer og fødevarer. Og det er derfor, det er en stor fornøjelse for mig at være her i dag. Vi arbejder jo i Landbrug og Fødevare for, at vi har verdens højeste fødevaresikkerhed, nogle af verdens bedste råvarer. Og de er højt skattet i udlandet. Nogle gange synes jeg, det er en lille smule trist, at de ikke er så højt skattet i vores eget land. Og så bliver man jo rigtig glad i låget, når man møder mennesker som dig, Jan, og dit team, som jo viser, hvad man rent faktisk kan få ud af nogle af verdens bedste råvarer. I en tid, hvor man bruger 100.000 vis af kroner på samtalekøkkener, og så fylder det op med måske ikke kvalitetsvarsel, hvem du har, ja, så er det jo en god mulighed for at sætte pris på kvalitet, som I laver, og så måske opfordrer folk til at bruge lidt mere på deres råvarer, lidt mindre på deres nye køkkener, fordi det ender alligevel med en pizza i en mikrobølgeovn. Søren Gade, hvordan er det ikke at være politiker mere? Ja, det er lidt underligt, og jeg savner det faktisk nogle gange, men så tænder jeg bare for fjernsynet i 5 minutter, så går det over. Er det så slemt at høre folkene på borgen? Nej, nu er jeg kommet tilbage i et job, hvor jeg stadigvæk dyrker politiske kontakter og kommer tilbage i mit netværk, fordi nu skal jeg udbrede, hvad skal jeg sige, budskabet omkring landbrug og fødevarer og deres interesser. Og det gør jeg jo via mine gamle kollegaer, så nu er jeg jo lidt tilbage i politik, så at sige. Og det må være en fordel for dig og for organisationen, at du kender
tingene på borgen, at du ved, hvad knapper du skal trykke på, og hvordan du skal gøre, og ikke stresse dem derinde, for det bliver de i forvejen af mange andre, ikke? Ja, man kan sige, nu er jeg jo en lobbyist, en form for lobbyist, og dem har jeg selv haft mange møder med i min tid som minister, så jeg ved jo lidt om, hvad det er, man godt vil høre som minister, og hvad det er, man ikke gider at høre, så på den måde har jeg måske et lille fortrin via min fortid som politiker. I dag har I kåret en slagter, og der er tre nomineret. Der har faktisk været mange flere slagtere i Danmark, som er værdige til denne her pris. Hvad gør I for at hæve niveauet blandt slagter og slagter i supermarkeder? Ja, vi vil utrolig gerne være med til at sætte fokus på gode råvarer. Altså Danmark har verdens højeste fødevaresikkerhed, nogle af verdens bedste råvareprodukter, vi har i Danmark. Verdens bedste kokke, verdens bedste restauranter. Og så vil vi jo gerne sætte fokus på de gode råvarer, som nogen, ligesom slagter og mester Jan Lund, tager ind og gør til noget helt unikt. Og ved at uddele den her pris hvert år, så er vi jo med til forhåbentlig at øge interessen for også de gode danske råvarer. Danskerne de valgfartede til Flækgaard og køber kød, og tyskerne de valgfartede til Aabenraa, til Johansen og køber dansk kød, og han vil ikke hæve prisen, selvom der kommer fedtafgifter og sukkerafgifter, så vil han hellere... han vil hæve prisen og ikke komme mel og vand i. Ja, altså det er jo en af de ting, vi bokser med i øjeblikket, det er jo blandt andet fedt- og sukkerafgift, og fedtafgiften er noget, som vil, hvad skal vi sige, ramme forbrugerne og jo også slagtermester og andre, som sælger kødvarer, så det arbejder vi for, at den skat, den bliver fjernet igen. Men der er jo mange slagter, som er nødt til at sige, jamen enten kommer vi mindre i posen, eller også kommer vi mere vand og mel i. Ja, og det er jo det triste ved det, fordi det er jo med til så måske hos nogle forbrugere at få dem til at vælge et dårligere råvareprodukt. Og det er jo trist, når vi står med nogle af verdens bedste råvarer. Hvis det bliver konsekvensen af den skat, ja, så er det jo det er mere end trist, og det bliver dyrere at være dansker, og det hiver købekraft ud, og derved sætter det jo ikke gang i nogen hjul i vores samfund. Det gør tværtimod det modsatte. Du klappede Slagter Lund på skulderen og sagde, hvor er det ærgerligt, at udlændingene de synes bedre om kødet, det danske kød, end vi selv gør. Jamen det er jo det her med, at vi er højt skattet i udlandet, og måske knap så skattet i vores hjemland, og det er jo det, jeg gerne skal være med til at ændre på, således at rigtig mange flere danskere, de føler en stolthed over de fødevareprodukter, vi laver i det her land. Fordi det er nogle af verdens bedste, og det er ikke noget, jeg siger, fordi jeg skal. Det er et faktum. Men er det ikke sådan, at god kvalitet mætter mere end dårlig kvalitet? Jo, altså man kan da også sige, at hvis man står og man har købt nogle lækre råvarer, man har stået og tilbredt dem, så er der jo også noget nærmest en større nydelse ved at sidde og spise dem, eller kan fortælle en historie til sine venner, når man serverer aftensmaden for dem, eller gæstemiddagen. Og det vil jeg da bare stærkt opfordre nogle flere danskere til at prøve. Hvem er Landbrug og Fødevarer, som blandt andet laver sådan et initiativ her? Altså Landbrug og Fødevarer, det er jo en organisation, som repræsenterer danske landmænd, og danske fødevarevirksomheder, og det betyder, at vi dækker jo det hele fra jord til bord, så at sige. Og derfor så har hele vores organisation jo en stor interesse i at være med til at fremme danske fødevarer, også i Danmark. Hvad kan man gøre for at stoppe den udvikling, den triste udvikling, der er med, at der bliver færre og færre rigtige slagter? Jamen, det er jo sådan, at det er rigtigt, man har set, at der bliver færre og færre slagter i byerne. Men det, der jo så er en stor tilfredsstillelse at se, det er jo, at de, der så er, de produktudvikler sig selv, de produktudvikler hele sortimentet, og vi stadigvæk har rigtig mange danskere, som på trods af, at der bliver færre slagter, så alligevel går så meget op i mad, at de også godt vil køre langt for at komme til en rigtig slagtermester og købe nogle produkter af høj klasse og høj kvalitet. Og så betyder de konkurrencer, der er på blandt slagtereleven, det betyder vel også noget, fordi dels bakker mestrene op, men de unge mennesker får også lov til at prøve noget, de ikke prøver andre steder. Ja, så det er jo en lang uddannelse. Det tager 3,5 år at blive butikslagter, og de har et meget, meget højt fagligt niveau. Og jeg kan da kun opfordre flere unge til at interessere sig for faget. Jeg ved, at der rent faktisk er lærepladser hos nogle slagtermester, som er ubesatte i den tid, hvor rigtig mange har svært ved at finde elevpladser. Så her var så en opfordring til nogen, måske at kigge sig om i slagterfaget, for jeg tror, det har en fremtid. Christian Friis på Slagteriskolen, han har en masse praktikpladser, så hvis det er, at der er nogle forældre eller unge mennesker, der sidder og kigger på det her, som kunne tænke sig at komme i lære som slagter, så skal de bare henvende sig til Slagteriskolen i Roskilde. Der kan de både bo, og der kan de få undervisning.
Christian, vi har lige hørt direktøren for Landbrug og Fødevare, Søren Gade, fortælle, at der er masser af ledige job i slagterfaget. Jamen, vi har i hvert fald masser af ledige elevpladser til de unge mennesker, som kommer ud her fra folkeskolen her i år. De kan bare komme, så finder vi noget til dem. Det vil jeg da næsten garantere for. Hvordan kan det hænge sammen med, at man taler om masser af arbejdsløshed, og så er der ubesatte stillinger, lærlingsstillinger? Ja, jeg skal ikke kunne sige, hvordan det ser ud i andre fag, men for vores inden for butikslagterne, der er plads til de unge mennesker. Vi har en del ledige lærepladser. Når jeg siger en del ledige lærepladser, så har vi jo en god, måske 100 ved at tro, som ligger i Storkøbenhavn og på resten af Sjælland, som gerne vil have elever. Altså, vi har to i Kalundborg, der ringer til mig den anden dag, og der er i hvert fald to dernede, og så ligger der en del her i København og i omegn. Så hvad skal de forældre og unge mennesker gøre, hvis det er, de sidder her og hører det, du siger, og de unge mennesker gerne vil ud og lave noget? Jamen, så synes jeg først og fremmest, at de kan kontakte Slagteriskolen i Roskilde for en nærmere samtale. Jeg har sådan en lille logo på mit ben her, som man måske kan se en gang ved lejlighed på www.ucr.dk. Så gå ind der, og så få et telefonnummer, og så ring til vores jobkonsulenter. Vi har jobkonsulenter, vi har studievejledere, man kan tale med, der ved en masse omkring den situation, der er inden for vores fag, at vi har en del lærepladser. Og man kan bo på skolen? Det kan man, ja. Hvis man kommer langvejs fra og tager sin uddannelse, så kan man bo på skolen. Det er noget med 5 kvarters transport, så har vi, hvis vi har pladser, det har vi lige i øjeblikket i hvert fald, så har vi skolehjemspladser til dem. Hvad er et uddannelsesforløb som en slagterlærling? Jamen, de starter jo, når de kommer, så har de et grundforløb på typisk 20 uger, og hvis de er over 18 år, så får de SU, og hvis de har en læreplads i forvejen, så får de jo løn for den læreplads. Men efter de 20 uger, så skal de jo så ud og finde en læreplads, hvor vi hjælper dem med at finde den læreplads, og slagtermesteren, de er rigtig flink til at ringe til os, og så sige, jamen, har I nogle elever, så send dem ud. Lad os få dem ud i praktik, og så lad os se, hvordan de gør. De er åbne for det, og vi har dem, altså, så selvfølgelig ikke til hele Danmarks befolkning, men vi har faktisk temmelig mange, så det er. Det er helt fint, det tør jeg godt sige her. Og vi står her faktisk foran en slagter, som har nogle fantastisk dygtige elever, og mange slagterlærlinge, de dyster, eller mange, der er nogen, der dyster, og nogle bliver Danmarks bedste og næstbedste og tredje og så fjerde. Så det er jo dygtige elever, der kommer ud fra skolerne. Jamen det er det, og de kan jo blære sig med deres håndværk. Altså Slagter Lund, som vi har bagved os her, han har 5 elever kørende derinde. Han har personal på 30, og de 5 af dem er elever. Så der er jo masser af rum til dem. Og herindefra, der lærer de dem også en hel masse ting. Og de lærer en masse på skolerne, de lærer en masse ud af de andre slagtermestre. Vi skal have 2 med til de nordiske, baltiske håndværksmesterskaber her i næste måned, i september måned, i Oslo. Og der kommer de fra Estland, Letland, Litauen og Norge og Sverige, og så her fra Danmark. Og der håber vi da for at give dem nogle bank, men altså, det tør jeg så ikke love. Vi gør. Landbrug og Fødevare, de har lavet en lille udvælgelse af nogle slagter og nomineret nogle slagter. Og ud af de nominerede, der er der kommet 3, der er blevet nomineret. Og ud af de 3 er der en, der er blevet Danmarks bedste slagtermester. Og det er Jan Lund ude fra Peter Barnsvej. Jeg vil gerne have lov til at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til festivalerne i dag hos Slagter Lund. Mit navn er Vicky Christensen, og jeg kommer fra Landbrug og Fødevare, hvor jeg til daglig arbejder med afsætning af kød, og dermed også med slagterprisen. Det er 13. gang, at vi hos Landbrug og Fødevare uddeler slagterprisen, og det er en stor ære at stå her i dag. Slagterprisen, den gives til den slagter i Danmark, som med sin ildsjæl indestår for høj faglighed og nytænkning af slagterfaget. Og det kommer nok ikke bag på jer, hvem det er, der skal have prisen i dag. Der er nok ikke så mange af jer, der er overrasket over det. Så derfor, der vil jeg, inden jeg læser slagterprisjuryens begrundelse, gerne bede Jan Lund og hele teamet om at træde lidt nærmere. Så vil jeg gerne læse juryens begrundelse for hvorfor er prisen den går til jer som team, og særligt til Jan. Sådan har vi altid gjort. Det er en sætning, vi alle kender. Man kan gøre, som man altid har gjort, fordi det fungerer godt. Og man kan gøre, som man altid har gjort, fordi man ikke tør andet. Det velkendte er ikke så nær så skræmmende som det ukendte. Endelig kan man gøre, som man altid har gjort, fordi man mangler fantasi til at forestille sig, at tingene kan være anderledes. I dag kårer vi årets bedste slagter, slagtermester Jan Lund. Hvis Jan gør, som han altid har gjort,
så gør han det, fordi det fungerer rigtig godt. Som fjerde generation i en familie, der viderefører slagterfagets stolte traditioner, har han en viden og en erfaring, der sikrer, at kunderne de får et meget højt kvalitetsniveau. Han kender sine kunder og deres forventninger, og han sikrer, at kunderne de får, hvad de ønsker. Og det vil jeg gerne give et eksempel på. I slagterens topmoderne webshop får man ikke alene mulighed for at købe en fiks og færdig, velsmagende mørbrad. Man får også oplyst, at mortelsauce eller portvinsauce vil smage rigtig godt dertil. På samme måde gøres kunden diskret opmærksom på, at kartoffelmos eller kartoffeltærte vil være gode ledsager til den braserede steg, som kunden, hvis ønsket, kan få leveret direkte til sin arbejdsplads. Han tør gå nye veje, åbne ny butik og investere massivt i nye produktionslokaler. Det kræver virkelig stort mod, specielt i en tid, hvor den økonomiske krise kaster mørke skygger over landet. Jan Lund skaber arbejdspladser. Hele 30 styks. Er den god nok? Er I det alle sammen? Han gør det så godt, at han sammen med sine dedikerede medarbejdere producerer og sælger til andre butikker. Han skaber ganske enkelt vækst i Danmark. Og det gør han, fordi han har fantasi til at forestille sig, at tingene kan være anderledes. Han kender sine kunder og ved, at de forventer den højeste kvalitet. Derfor køber han blandt andet hele slagtekroppe som krogmånes, og han kan levere alle tænkelige udskæringer, hvilket i dag efterhånden er en sjældenhed. Landbrug og Fødevare kårer hvert år Danmarks bedste slagter med slagteprisen. Og i år går den til Slagter Lund på Frederiksberg og i torvehallerne, fordi Jan og hans team på forbilledlig vis forener tradition og fornyelse i deres butikker. Stort tillykke fra Landbrug Fødevare og hele juryen. Jeg vil godt fortsætte, hvor Leif han slap. Så vil jeg godt sige tak til Landbrug Fødevare, fordi at I stabler det her på benene, og fordi at I lægger mærke til os meget, meget små spillere, som vi jo er slagtermestre, enten det er i supermarkedet eller om det er private slagter. Det skal jeg tak for. Så vil jeg gerne sige tak til vores fremragende personale. Ja. Uden dem, så var der ikke noget, der havde Slagter Lund. Tak fordi I er så engagerede og entusiastiske. Og tak fordi at I møder på arbejde hver dag. Der er stort set ikke noget, der hedder sygdom hos Slagter Lund. Der er stort set ikke noget, der hedder noget andet end, at vi kommer på arbejde og vi kæmper for en fælles sag. Og det skal I alle sammen have tak for. Jeg kan ikke se jer alle sammen, men jeg håber, at I hører. Tillykke, det er jo fantastisk flot. Du er jo kanondygtig, fordi du har været op imod mange andre end de to andre nominerede. Jamen tak skal du have. Vi er også meget glade og stolte af prisen. Hvad er jeres politik for at gøre det så godt alle mand? Jamen vores politik er jo, at vi skal gøre os umage hver dag. Og det er det, vi forsøger at fortælle vores kære kollegaer og vores medarbejdere, og det er det, vi gør rigtig godt. Og I har fået slagteprisen af mange grunde, fordi, også fordi I sådan udvider hele tiden, I går på nettet, og I har forretning inde på det gamle grøntorv. Jamen, det er rigtigt. Vi forsøger jo at lave og udvide forretningen, så vi ikke går i stå, så vi skaber noget nyt, og så vi kommer med noget nyt til Frederiksberg og noget nyt til København, og vi er rigtig, rigtig glade for at være med inde på torvehallerne i øvrigt. Nu ved jeg, at dem, der har indstillet dig og flere andre, de har været ude og stille spørgsmål til dig. Hvad har de spurgt om? Jamen, de har spurgt om, hvad vores holdning er til vores holdning til forretningen, vores holdning til dyrevelfærd, vores holdning til vores leverandører i særdeleshed. Og det må vi jo kunne have svaret tilfredsstillende på, siden de har valgt os. Og så bliver I nomineret, og blandt de tre, hvordan har det været at gå og vente på, om det blev jer, eller det blev nogen i Aabenrå eller i Aalborg? Jamen jeg vil sige, at vi har taget det meget afslappet. Vi har stolet på vores produkter og på vores stil, og så var vi så heldige, at de valgte os. Og det, ikke heldige? Nej, vi var så gode, at de valgte os. Der er i Danmark, der er mesterskaber, sjællandsmesterskaber, så er der Danmarksmesterskaber, og
verdensmesterskaber, men nu kommer der også europamesterskaber i forbindelse, nordiske mesterskaber i forbindelse med slagterkonkurrencen, og den finder sted her i Oslo den 14. september. John, der skal være nordisk mesterskab, og det er noget, I har kæmpet for i rimelig lang tid. Ja, slagterfaget har i hvert fald været ind over det, og vi er jo i hvert fald med på en sidelinje i det her mesterskab, som er et nordisk-baltisk mesterskab, fordi de baltiske lande er faktisk med også. Og det er kommet i stand, fordi der er et Leonardo-projekt på Slagteriskolen i Roskilde. Og derigennem har de fået stablet det her på benen, som vi jo i slagterfaget har forsøgt at støtte op om, sådan at vi kan sige, at om det er noget, vi skal arbejde videre med på sigt. Fordi at vi er jo med i Skills Danmark, og vi har jo haft ønske om at komme med i World Skills også, hvor der ligesom er vi lagt en bremse i, fordi på grund af økonomi og mange andre ting, men det er det, der ligger i lige nu. Og så har vi sådan ligesom blevet foreslået, at vi skulle måske starte lidt mindre op og få noget i gang. Og derfor så skal vi op og se på, hvad der foregår i Oslo, når det er nu, at det nordisk-baltiske mesterskab kommer til at køre af staben her den 14. september. Men I har fået lavet en instruktionsvideo til de baltiske lande, så de kan jo ikke være vanvittigt dygtige. Det ved vi jo ikke, om de er. Altså, fordi de har jo fået samme opgave alle landene på en gang, kan man så sige. Og den er blevet udformet og lavet på film og på skrift, så at man har alle muligheder i alle lande, og de samme muligheder, for at gå hjem og træne indtil den 14. september. Men der er ikke noget med kreaturer, fordi alt det har de ikke. De ryger direkte til Rusland. Det har vi fået at vide i hvert fald i de baltiske lande. De slagter jo kreaturer, men alt oksekød, det ryger til Rusland. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er det, vi har fået at vide. Så vi måtte ikke lave nogen konkurrence, der hed andet end flæskekød. Hvem deltager fra Danmark? Det gør Kenny fra Kalmborg. Og så er jeg lidt uviden om, hvem den anden er, men er valgt af Slagteriskolen, fordi det er Slagteriskolens projekt. Og det er et pilotprojekt, så derfor er der ikke valgt nogen fra andre skoler. Fordi på sigt er det jo meningen, at det er Danmarksmesteren og nummer to, der skal afsted til sådan et mesterskab, hvis vi skal begå os ud i verden. Og det er den 14. og det er bare en dag op og så hjem igen? At mesterskabet foregår en dag, men deltagerne kommer op om torsdagen og får en guided tur rundt i Oslo, så de får lov til at se lidt af byen også. Der er en middag om aftenen for den danske delegation, og så er der så om fredagen, der er en festmiddag for alle deltagere, som er inkluderet i programmet, og så rejser man hjem lørdag formiddag. Denne udsendelse blev sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra Lavera.